halløjs. Vi her sammen med den mandige hund, eller Emil 907U, som du hedder. Halløj. Og den mandige hund er jo en af mine mods inde på Discorden. Og vi er inde i spillet Saber Sim. Og jeg har ingen idé om, hvad det går ud på andet. Det er vist noget med, at man skal svinge et svær. Og du er god til at danse. Ja. Men jeg så, at der var lige da jeg skulle optage den her video, så at der var 76.000, der spillede lige nu. Det er helt sindssygt. Oh, daily reward. Nice. Men vi står her, os to noobs. Dobbelt op på noob. Med en fed t-shirt. Jeg vil godt afsløre, at da den mandlige hund loggede ind, så var det ikke den t-shirt, han har på. Så havde han en special, nu udgået... slap af. Der fik jeg 50 moneters ud af. Så havde han en gammel Comkeen t-shirt på. Ja. Jeg er lidt skuffet, den mandlige hund. Ja. Okay. Oh, jeg tror, man skal svinge med den her også. Ja, vi svinger løs. Det går ud på, at man skal svinge med sit svær. Og så tror jeg, man kan sælge noget på. Sælge noget. Kan man stå inde i safe zone og svinge med sværet? Det kan vi faktisk godt. Men der kan vi ikke samle nogen mønter, så det er nok en dårlig idé. Jeg vil ikke samle mønter. Og hvor blev du egentlig af? Jeg står herovre ved selv. Nå. Okay, det skal jeg også nu, tror jeg. Fordi nu er jeg på 30. 30 ud af 30, så må ikke man så skal sælge. Au, lad være med det. Det gør ondt. Der blev jeg lige dræbt. Hvad piller han sig ind? Kan der ikke være pænt? Hvor sælger man henne? Det er jo... Ved shoppen der? Ja. Okay, jeg er meget lang. Nej, nu skal jeg lige se, hvor er du? Det er sådan en grøn ring. En grøn ring, okay. Ja, jeg bliver jagtet lige. Okay, vi køber den der et lidt større, og DNA. Så vi kan få... Okay, det køber vi også, yes. Sådan der. Nu har vi brugt at være class. Okay, det kan vi så ikke købe. Det minder mig lidt om det her, hvad hedder det? Det her lifting sim på sin vis. Det er også en klik, men her der kan man trods alt lave noget, mens man løber rundt. Der står man ikke bare og pumper jern. Der bliver ved med at dræbe mig. Tavle. Dårlig stil. Der er sådan en kæmpe boss derovre. Jamen, jeg så også, at der kom en update, bosskamp eller noget. Det vinder vi helt klart, ikke? Ja, det gør vi. Okay. Går og vinder vi til hvem der er boss. Okay, jeg skal sælge. Det, noget. Det skulle jeg også. Det er timing. Det er fint. Må jeg købe yellow? Og jeg har købt den der og yellow. Og det kan jeg ikke. Okay, jeg skal allerede sælge. Jeg kan ikke købe yellow. DNA, hvad er det? DNA, jamen, det er der, hvor du kan gøre, så du kan have noget mere på dig. Hvor er bossfighten? Jeg løber over. Vi skal over. Det ser ikke ud som om, at det går så godt. Den har rimelig mange hitpoints stadigvæk, den her boss. Vi kommer, så dør den med det samme. Ja. Sådan der. Sådan der. Nu får den på munden. Jeg håber ikke, der er friendly fire på, han har, sådan, så vi kan slå på de andre også, fordi det var rimelig dumt. Okay, det er safe zone herinde. Godt. Vi er nakkerløs. Jeg håber virkelig, virkelig, at der er... Nej! Så skal jeg sælge igen. Okay. Det er perfekt time. Jeg har... Så blev jeg... slap af. 200.000 k blev jeg lige nakket med. Det var lidt nedere. Der var en, der synes, at jeg skulle dø. Jeg skulle dø? Okay. Det kan ikke være bekendt. Nej, det er tarvligt. Man skal ikke slå på svik. Nej. Det betyder, at svik må slå igen. Nå, der var Mathias. Sådan ja. Lad os lige se. Jeg skal lige købe det her i hvert fald. 190. Yes, sådan der. Lidt bedre. Okay, der er mange inde i bossfight nu. Okay, fedt nok. Jeg kommer. Måske hvis jeg overlever hele vejen derhen. Okay, det kunne faktisk være, at jeg lige skulle opgradere den anden ting også. Hvor meget liv har den tilbage, bossen? Den har... 1.000... 320. Okay, det er fint, fordi jeg tænker, at jeg skal opgradere mit DNA. By now, det. Yes. Det er en meget god idé. Sådan der. Det kan jeg ikke. Men nu kan jeg trods alt have 1K i stedet for kun de der, hvad havde 100 eller sådan noget. Så det er lidt bedre. Det går lidt bedre. Og så ned til bossen. Ned og nak på bossen, fordi det får vi også... Det der kan jeg 2K. Ja, det går rimelig godt for mig lige nu. Ja, det går. Du behøver ikke at prale, vel? Altså, det er jo ingen grund til. Det er jo ikke pænt at prale, vel? Nej. Vi er stadig noobs. Ja, det,
Det vi tænker, vi er pro-noobs. Er vi pro-noobs? Ja, vi er pro-noobs. Double up på noobs. Ja, ja. Okay, 100 Strength Awards har jeg fået. Den har jeg også lige fået. Men okay, tænk på, når vi sælger alt det her, så kan vi virkelig købe et godt svært, tror jeg, måske. Ja, det tror jeg også. Jeg passer til dig med to dollars. Jeg bliver pænt træt af det, hvis det er, at den her boss, vi skal altså have bossen med. Jeg håber, at den giver episke præmier. Ja, jeg håber, at den giver sådan 1 million strings, og så bare sådan mega god. Ja, og vi så lige pludselig kan nakke alle de andre. Ja. Ja, det kunne være fedt. Det bare kan slå den her boss med et slag, så den død. Ja. Okay, den er snart død. Ja, jeg kunne egentlig godt forestille mig, at vi så får en hel masse muskelting, og så fordi jeg næsten er fyldt op nu, så får jeg intet ud af det. Det skulle ikke undre mig. Det skulle ikke undre mig. Så må du skynde dig over at sælge. Ja, det kan jeg ikke nå nu, fordi så er jeg ikke mere til at nakke den. Så er det bare ikke. Okay, jeg tror godt lige, du kan nå det, ikke? Ja, jeg kan ikke nå over at sælge, men jeg kan godt nå at være med. Man fik meget egentlig. Nice. Og så blev jeg død, man. Så døde vi. Okay, fedt. Så døde vi en grusom død. Der døde vi en grusom død, men det er okay, fordi nu sælger jeg også lige alt det her, og så... Nu har jeg 2.000 dollars næsten. Ja, det havde jeg også næsten. Lad os lige se, hvad kan vi købe. Og det her, det kan vi i hvert fald købe. Køber et bedre svær. 15. Og det her, yes. Og jeg tvivler på, at det kan jeg ikke, men vi kan DNA upgrade også. Buy now, yes. Og 375. Sådan der. Nu er vi faktisk rimelig gode, tænker jeg. Ja. 16 får vi nu hver gang. Det er vi altid. Vi er altid gode. Ja, ja, men nu er vi ekstra meget gode. Ja. Vi er faktisk sindssygt gode nu, hund. Ja. Ja. Det er vi altid. Ja. Vi har altid været gode, men nu er vi ekstra gode. Ja, nu er vi uovervindelige. Ja. Det er mærkeligt ikke at få sådan en award, uovervindelig. Ja, det forstår jeg heller ikke. Der er en fejl i spillet. Det er tydeligvis en fejl i spillet. Typisk Roblox. Ja, ja, ja. Det bugger. Der er noget galt med spillet. Hvad er det, der ligger der? Og der er sådan nogle minifigurer. Hvad er det for nogle minifigurer? Det ser mega godt ud. Jeg tror, det er sådan noget easter egg, sådan noget, man kan finde. Det kan være, det er dem, der har udviklet spillet, der står deromme. Kan man dræbe dem? Mathias KK08, han er også noob, og han dør lige om øjeblik. Ja. Ej, hvad? Han er vildt svær. Nej, han dræbte mig. Hvad sker der for det, Mathias? Ej. Du får ban. Du får ban inden for Discorden. Åh, ja. Åh. Det er okay, det er fair nok. Det var en af mig, der prøvede at starte. Han havde bedre svær end mig. Det skulle jeg lige have tjekket ud. Okay, nu dræber jeg ham. Jeg kommer snigende bagfra. 1K Strength Award. Okay, nice, nice, nice. Og så kommer jeg, Mathias, og så kommer jeg. Nu så får han det et par slag i ryggen. Ja, det er bare han er hurtigere end mig. Nej, han dræbte mig. Det tæller ikke. Nej, det tæller ikke. Er det ikke sådan, man siger? Det tæller ikke. Vi var ikke klar. Vi var ikke klar. Helt, ikke. Vi havde glemt at... I må bare bruge Robux, eller hvad? Sikkert. Sikkert, han har garanteret at bruge. Han har garanteret at bruge Robux, den svinder. Unfair tricks. Ja, hvor jeg også købt det vildt svært. Så nu kan jeg dræbe ham. Nice. Ja, så var der egentlig en, der dræbte mig igen. Selvfølgelig ikke. Ja, der er ikke nogen, der dræber mig lige, hvor jeg er lige nu. Og det er fint nok, jeg løber rundt her. Jeg kan bare løbe rundt og tjene kassen. Og det passer mig faktisk fint. Ja. Gud ved, jeg kommer, om jeg kommer og beskytter dig. Det behøver du ikke. Der er en, der kan dræbe dig. Ja, du behøver egentlig ikke at komme og beskytte mig, fordi... Der er ingen, der kommer og dræber dig. Der er ikke nogen, der er overhovedet ikke nogen, hvor jeg er. Så det er sådan, jeg er sådan totalt safe. Jeg kan okay, nu kommer der dig. Godt nok en. Tror jeg kommer og hjælper dig. Hvad er det, der er herinde? Det er en anden shop, for de der kroner. Nej, jo kroner. Jeg er sådan nogle konge dronninge kroner. Og det kan da godt se, dem har jeg fået nogle af. Ja, jeg har 133. Altså, hun dræbte mig, eller han. Jeg kan ikke købe... Hvordan får man dem? Var det der, vi slog bossen ihjel? Ja, det tror jeg. Har du nogen af dem? Ja, jeg har 134. Jeg har 133. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg har fået dem. Det har jeg heller ikke. Ja, men okay, det er også første gang, vi spiller spillet, ikke også hun? Så det er jo ikke, fordi vi sådan ligefrem kan sige, at vi er verdensmester i det. Jeg kan godt lide det, altså jeg vil sige, i forhold til lifting, hvor man egentlig bare skal stå, og jeg synes måske, banen er en lille smule kedelig.
Så det her, så det her er meget sjovere, når man nu bare skal klikke, og så løbe rundt og slå løs og samle penge ind og sådan noget der. Det er faktisk okay. Det er faktisk okay. Det er jeg faktisk lidt fan af. Og jeg ved godt, at jeg skulle selvfølgelig nok i virkeligheden drønne ned, og det her, det kan slet ikke svare sig. Jeg skulle nok have været drønnet ned og solgt og købt bedre svær allerede nu. Du kunne også have, der kom quest, ikke? Er der quest? Nej, det, nej, nå, det jeg, tror det jeg ikke, men fedt, det kunne være fedt, der kom. Nå ja. Det kommer lidt an på, hvad det er for nogle quest, vil jeg sige. Ja. Men, men ja. 134, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan. Det kan godt være, det er bossen, vi fik de der ting fra. De der kroner der, men man skal virkelig bruge mange for at få den første ting. Så der er et pænt stykke vej. Nu har jeg det grønne svær. Ja, men nu kommer jeg drønende ned og sælger det, jeg har. Mathias, han har det lille af svær. Det lille af? Ja, det er et lille. Ja, det kan jeg godt se. Han kom lige der. Jeg løber hen og sælger. Gør det. Okay, det er noget, jeg så ikke helt. Der bliver lige nakket på vejen. Nederen. Sådan der. Heldigvis er det safe zone inden i sig selv. Ja, ja. Nå, lad os se en gang. Det hvide. Jeg jagtede, mand. Yes. Det grønne. Ja. Yes. Det blå. Det blå. Det kan jeg ikke købe. Nederen. Jo, jeg kan ikke købe det blå. Nå. Hvor meget kan det være i din backpack? 5. 5.000. 5K. Nice. Det kunne jeg selvfølgelig... kan der være dobbelt så meget i. Ja, men, men lige nu er passet mig fint nok. Ja, det tager faktisk rimelig lang tid at fylde den op. Ja. Jeg er faktisk næsten på de 1.000 nu. Vi kan få 33 med det grønne svær. Fedt. Så det er egentlig okay. Der er ikke så meget hernede. Det ser ud som om, der har været nogen at stjæle alle mine mønter. Hvem har taget mine mønter? Det er garanteret dig. Jeg har ikke. Nej, nej, det er Mathias. Tror, okay, Mathias. Vi, siger, vi giver Mathias skylden. Han kan ikke svare. Ja. Han fik ikke lov til at være med. Så han kan ikke svare igen. Nej. Så er det der. Okay, ham der, han slog noget hårdere end mig. Noob corona. Okay. Vi er stadig noobs. Ja. Men det synes jeg også, nogle af dem der, der slår os ihjel, er. Ja. Spørgsmålet er... De er sikkert bare på Robux. Det kan godt være, at man... Vi har faktisk overhovedet ikke kigget på, hvad kan man købe i det her spil. Men det bliver heller ikke i dag, vi kigger på det. Nej. I skal huske jer, der kigger med derude, at hvis det er, at I synes, at I gerne vil se mere af det her, så... Skal man smadre like-knappen? Så skal man smadre like. Det er rigtig hund. Man skal nemlig smadre like-knappen. Det ser godt ud med det der dobbeltsværd. Sådan vil jeg også gerne have. Og det vil jeg også gerne have. Men jeg tænker, at nu tror jeg faktisk, at jeg har penge nok til at købe det næste svær. Så det kunne være, at vi skulle drønne ned og investere i det næste. Okay. Okay. Monetas, jeg ved faktisk ikke. Jeg er ikke sikker på, at man får så mange penge ud af de her. Og jeg tror godt, jeg ved, om man kan få de der kroner. Og hvordan? Hvordan? Op på bjerget, der er i hvert fald sådan et kæmpe stort... Nå, det kan jeg da godt se nu. Skal jeg lige op og tjekke? Det skal jeg da i hvert fald. Fordi så skal jeg i hvert fald. Jeg tror bare, at... jeg tror ikke, at man er alene om at ville op og tjekke det der. Nej, okay. Der er bare en, der står og camper deroppe. Ja, det er bare vent til, at han ser bare vent til awesome svær. Bare vent til, du kommer op, så lever han ikke mere. Så. Okay, slap af. Det var, jeg ved ikke, hvor mange billiarder han slog med der. Det kan jeg ikke helt være med på. Jeg skal også have solgt. Jeg har fyldt de 5.000 op, så jeg må hellere gå hen og sælge. Sådan der. Så fik vi solgt, så kan vi opgradere igen herinde i shoppen. Nice. Hvad kan vi så købe nu? VIP, det koster rubel. Det skal vi ikke. Det blå svær kan vi købe. Det koster lige rimelig meget. Det har jeg. Det lille af. Det kan jeg ikke købe. Nå, jeg tror, at jeg skal opgradere min DNA. 10. Det koster 800. Og så køber vi det her. Sådan der. Nu kan jeg 25K. Nice. Og det giver 44. Men skal vi ikke lige mødes her i safe zone, hund? Jo. Fordi jeg tror faktisk, mens vi er drønet rundt og hygget os og slået bosser ihjel og alt muligt andet, så er vi faktisk, så er tiden løbet. Så der er ikke mere. Men igen, kom bare med tips og tricks, hvis I har nogen i kommentaren. Det er altid velkommen. Og ellers, jamen,
Så vil jeg sige tak, fordi I kiggede med. Smart lakram, hvis I vil se mere. Og have ellers en mega fed dag, så ses vi. Hej hej! Hej hej!